til det blå hjørne fra Lions Gym i Horsens. Georgi Popescu! Så skal vi have de næste fighter op i ringen, og det er til den... Så er vi klar til at få de næste fighter i ringen, og det er til en MMA-kamp. Vi har foran os i B-klassen op til 70 kilo. Jamen, hun har en Popescu kommer ind her. Hans modstander på vej til det røde hjørne fra Mikenta. Tag godt imod Asbjørn Florbøjde. Der kommer igennem røg og damp her. Asbjørn Bøjden fra Mikenta. Vi forventer den her kamp, Kim. Ja, nu er det jo en MMA-kamp, så det er jo noget lidt andet, men Asbjørn er i hvert fald en af dem, som man forventer sig rigtig meget af, af de nye MMA-folk herhjemme. Og som du ser i hans hjørne, finder du Mikkel Guldbæk, som er en af de helt store stjerner fra før i tiden her. Yep. Og det er hans træner. En af hans trænere. Så er vi i gang. Første omgang. Jeg ved, at Asbjørn fra det røde hjørne har også haft noget tid, hvor han har kørt lidt sparring med Margo, inden han skulle til New York. Ja. Så han har i hvert fald fået kyndige instruktioner også, må vi gå ud fra. Ja, det må man sige. Så er de på gulvet her, så må vi se, hvem der er. Takedown, vi ser der, det er jo... klassisk godt. Prøv at vende ham rundt. Tid nok, Asbjørn. Og hvad er det, de prøver her, Kim? Han forsøger at få, at forsøger enten at få et greb på ham, så han kan vende ham til en lås der, så man forsøger nu for at få armen til en... tæt på. Ui. Voldsomt træffer, men han er op igen. Halvvejs op var han. Popescu. Ja, så kunne vi høre på lyden fra den træffer, at han havde hovedfri af gulvet, ja. Hvilket gør, at skaden mindskes. Den største skade kommer, når de ligger klods på gulvet, ja. Og så bliver ramt, ikke? Men der bliver de brudt, så de kan komme op og stå? Nej. Trækker bare væk fra tårne, sådan, ja. Så de ikke kommer i klemme. Og det er jo netop fordi, de normalt, når de kæmper i buret, får lov til at læne sig op af buret. Ja. Den her er under pres her. Kjorke Popescu fra Horsens. Og det er jo derfor, han forsøger at holde ham
tæt på sig, så han ikke kan aflevere tunge træffere. Og lykkes vel også okay forholdsvis med det. Det må man sige. Men han kan ikke rigtig få klemt nogle af sine ben ind under, sådan, så han kan få skubbet ham væk. Sådan. Og nu får han ham, på at komme ud af det nu. Nu choker han ham. Og spørgsmålet om han har ordentligt fat, så kan det. Kan det blive afgjort? Nej, han har fat i hans, han har fat i hans hånd, så han blokerer den. Det er meget godt forsvaret her. Der er blå mand. Og så op på ryggen af ham. Men der er jo total dominant fra Asbjørns side. Og der løb tiden ud. Ja, Asbjørn dominerede første omgang her. Ja. Ingen tvivl. Vi ser lige lidt sekvenser fra første omgang. Hvor de altså endnu med at tilbringe meget tid på gulvet, som man også tit ser i MMA. Og så prøver han altså at få grebene her, men det lykkes han ikke helt med, men den der træffer, den, tænker jeg, den kunne godt mærkes. Ja, den gjorde, tror jeg. Men han får jo netop også instruktion fra hjørnet om, at han skal bruge underarmen på venstre hånd eksempelvis til at presse den anden ned, og så aflevere sin afgørende slag derefter. Ja. Jeg synes, det ser ud som om, at Asbjørn har et par chancer til at få et greb ind, som kan være afgørende, blandt andet, da han ligger ned og har ham på vej ind i en choke. Men med tanke på så hårdt pres, han vunder her på Pesco, synes jeg faktisk, at han klarer sig meget godt ud af det. Ja, det synes jeg også. Uden at tage imod alt for meget. Ja, ja, du kan også se, at de ikke væsentligt mærker nogen af dem. Med. Nej, der er ikke de store skræmmer endnu. God kontraboksning af McKenzie fighteren, men de lange arme derfra. Oj. God venstre. Godt arbejde. Det er jo nok de der lange jab, der skal redde ham, men han laver for lidt. Og Asbjørn ser ud som om, at han er helt klar over, hvad der kommer, så han bokser ham rigtig godt på returen, synes jeg også. Ja, paraden hænger, råber ringhjørnen, der er plads til at slå den. Ui. Og den var der også en god træffer. Voldsomt højrehåndshug, der får ham ramt, før han tager ham ned. Og så får han point for nedtaget også. Og så er han oppe og sidde på ham. Udmærket. Så skal der ske noget. Der skal det være, ja. Sådan. Det kan meget vel. Nej, han kæmper videre. Ja. Ja. Der må han altså tage imod noget her på Pesco. Ja, han blokerer vældig godt og sørger for, at det ikke bliver rent træffer. Der er trods alt noget, der kommer igennem paraderne. Ja, det er der. Og så gør Asbjørn jo også det, han koncentrerer sig om at holde sig siddende oven på ham, men bliver de sat i position her væk fra tårne. Ja. Og så om et øjeblik, fordi jeg ved, at de kan starte igen. Skal man prøve at genskabe, som det var? Positioneret dem, ja. Så arbejder du, Asbjørn. Arbejde! Asbjørn, der er 20. Og så er han der igen. Arbejde! Nu er det om at få afsluttet
med en masse point her i afslutningen af runden, fordi det ser ud som om han står runden igennem. Ja. Ui, godt kommet igen. Sikken afslutning på den omgang. Har han luft til mere på Pesco? Han virker altså meget træt, synes jeg. Det er der ikke noget at sige til. Nej, han er hårdt ramt. God opgang af Asbjørn. Ja. Bøjden her. Han virker til at have en solid føring her, inden vi går ind til tredje omgang. Ja. Det er der slet ikke tvivl om heller. Han har domineret begge omgangene. Har han tre eller fire nedtag? To i første, to i anden omgang. Plus en lang række hårde træffer. Den lange lige efterlyste du, vi så den for lidt fra Popescu. Ja, Popescu siger, jeg synes, med den fordel, han har med de lange arme, der skulle han nok, også fordi man kan se, at han egentlig helst vil have kampen, så det foregår stående. Men så skal han altså lave noget mere, ikke? Ja. Tredje og sidste omgang går vi klar til. Jeg vil tro, vi ser en Popescu, der forsøger at holde sig en anelse bagstand til at starte med. Tredje og sidste omgang. Det var venstrehånds hugget, der sad direkte på kæben, tror jeg. Bjørn sendt til neutral hjørne her, Asbjørn Bøjden. Spørgsmålet er, om han har mod på mere. På Pesco. Nej, det er stedet overstået. Nej. Skal vi lige have... Er lægen, der skal op og tilse? Stævnlægen op, måske. Ja, ja. Eller var der et urent slag, vi ikke har set, Kim? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Det er også derfor, jeg egentlig undrer mig over, hvorfor den ikke bare bliver stoppet. Ja. Jo, der er sket noget. Han får en anden slag, ja. Det, men, vi pusser brillerne. Er det et spørgsmål, om han slår, mens han er på vej ned? Eller det burde det ikke være? Jeg er svært ved at se, hvad der skete lige der. Vi får den forhåbentlig om lidt igen. Og så får vi se. Og så er han halvvejs med i kampen igen, ja, kan man sige, kan man når sige. Der skal trækkes et point. Ja, det kan man sige, så. Så får han jo selvfølgelig lov til at tage lidt luft ind. Sådan er det med urent slag. Jeg kommer her. Vi ser, om vi kan se. Venstrehugget der. Det hug der, det rammer der. Er det spørgsmål, om det rammer halsen? Eller? Ja, så han sparker, da han er nede og ligge. Ja. Det er rigtigt. Det er nok det. Det er lidt synd, fordi det var unødvendigt. Det var slaget, der sendte ham ned. Ja. Og det var det, han piv over. For selve sparket, der kom der til sidst. Det skal selvfølgelig ikke komme. Det skal straffes, men det så ikke ud, som om det var noget, der gjorde noget væsentligt skade. Vi har også på stævnlæge Jimmy Jensen over lige at tilse ham. Der går alle fighter igennem, inden de får lov til at gå i ringen. Jeg så selv, han tjekkede nogen ud i eftermiddags. Der er simpelthen en protokol, der foreskriver det. Ja, de skal selvfølgelig alle sammen være klar og medicinsk tjekket. Jeg håber, de får lov at fortsætte den der, fordi det var ikke... Nej, du kommer håndklæde. Det synes jeg så også er i orden. Det er fair nok. Det synes jeg så også er i orden. Ingen grund til at udsætte sin kæmpe for mere. Han var bagud men, også. Men jeg tror egentlig, træneren kalder den i utilfredshed med, at der ikke foretager en diskvalifikation. Fordi, som du ser nu her, det kan du også have en det er sparker han. Ja. Og det er rigtigt. Når det sker, så skal kampen jo egentlig, hvis han vælger det, så skal han dømme som taber, Asbjørn. Så måske var det frustrationshåndklæde, han kastede ind der i utilfredshed. Ja, det tror jeg, det var. Men fakta er, at Asbjørn Bøjden, han blev tilskrevet sejren, vil jeg sige. Ja, det er jo også dommerens, kamplederens skøn. Men
men da han giver ham en advarsel, så skønner han jo, det har effekt. Mm. Og i det øjeblik, han giver ham den advarsel, så skal han også være klar til at diskvalificere ham. Ja. Så dramatik her i Brøndbyhallen. Vi skal selvfølgelig lige have en officiel afgørelse. Det virker til at Gorka Popescu fra Lions Fight Team i Horsens har lyst til at komme op og være med. Nej, han er gået i omklædningsrummet. Han bliver kaldt ned af sin træner og bliver bedt om at gå med ud. Så ja. Spørgsmålet er, om de kalder den korrekt, eller fordi når han har forladt ringen, så og han har sagt nej til at fortsætte, men igen, stævlen har Jimmy har formentlig sagt, at han ikke er skadet. Han er i stand til at fortsætte. Men lad os høre, hvad der bliver sagt fra ringen nu, hvor ringannouncen kommer op. Jamen, det kan godt se lidt brudt ud her. Det er selvfølgelig ikke ulovlig teknik, men det er jo kun et point, der skal trækkes fra. Men vinder af denne aftenens fjerde kamp, en MMA-kamp i minus 70 kilo, en B-klassekamp, som skulle have gået 3 gange 3 minutter. Det gjorde den ikke, fordi blot hjørne opgiver. Så vinder i det røde hjørne Asbjørn Flåbøjten! Asbjørn Flåbøjten er altså tildelt sejren her, så han altså fortsat ubesejret, har nu 3 kampe, 3 sejre. Og dermed et uplettet CV, kan man sige. Han var jo også klart den stærkeste af de to. Og nu hører vi så til sidst, at man vurderer, at der skal trækkes et point fra ham. Ja. Men at den anden er erklæret klar til at fortsætte, og der derefter bliver givet op. Jeg er stadigvæk ikke i tvivl om, at den, at det håndklæde, som kamp eller som sekundanten kaster, det er frustration. Ja, det var også måden, han kastede ind på her, når vi så det langsomt. Det var også meget frustrationsagtigt, kan man sige. Ja, men, han var vred. Sådan er det.